kommer vi Anders. Ta-da-da. Wow. Så går bussen. Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset, min mor var normal. Men da de kørte ham væk, sagde mor til mig: kom hjem! Hvad gør vi nu, lille du? Jeg gik i skole i mange år, var på fabrik og fik mavesår. Men så en dag sparkede bossen mig ud. Hvad gør man så, lille du? Og gik fik, og jeg gik med. Jeg fløj afsted fra sted til sted, og gladens løse fugle, de fløj til afsang. Hvor skal vi hen, lille du? Here we go! Så en dag gik op til ministeren og sagde: hey du der, for lige før dig ned og tage hatten af. Man kunne ikke se, at det hele ville gå fuldstændig agurk. Så hvad gør man så, de gamle skurk? Og han grinte bare og sagde: dig, du er da sgu på fanden i